Sådan, så bliver klokken 11, og tre slag på klokken fra Tobias Mærs er signal til, at nu skal vi til at starte den her motor, som jeg står på. Motoren er fra 1932. Det er det, man kalder en 8-cylinder 84'er. 8-cylinder betyder, at den har 8 cylinder. 84 er diameteren på cylinderne på 8 cm. Der står et stempel, som passer ind i det her bag ringe. Det sidder på toppen af en stempelstang, den har også den sæt bundet i lydlunden. Motoren har 22.500 hestekræfter, og den vej, der blev bygget i 32, er den største dieselmotor. Det blev ved med at være i over 30 år, fra først, da man begyndte at sætte dieselmotorer i supertanker op i 60'erne, da man brug for større motorer, men man er mere effekt, end man i dag er den en færre. Hvis vi skulle lave en motor, der havde 22.500 hestekræfter, så ville den gå derhen fra og herhen til, og den ville have nogen under samme højde, og den ville veje en tredjedel af det her. Det er jo den tekniske udvikling, der er kommet i Nordens. I 32, når man skulle øge effekten af en motor, så var der kun en måde, det var at gøre stavvolumen større. Altså flere cylindre eller større cylindre. Og her har man gjort det, at man har gjort motoren dobbeltvirkende. Det vil sige, at der i hver cylinder er der tænding både for oven og for neden. På den måde kan man sige, at vi skulle egentlig have været 16 cylinder, så var det rigtig meget. Men det kunne man lave ved at lukke cylinderne i bunden, og så bruger man det, der hedder Ørstedsværket, altså det er nogle stempler. Vi ser dem her, helt i nederste. De begynder at køre op og ned, når vi har trapper motoren lige med. Og de lukker Ørstedsværket ud, og sidder der tilsvarende helt oppe i toppen, og kan I lige se ovene, der går helt over. Og de lukker Ørstedsværket ud, ellers er det over for neden, når det er tid til. Så når man skal starte en motor, så ved I, at hvis det er en restplæn motor, så skal man bare lige i skoen. Og så får man motoren i position, og så sender den, og så kører den. Hvis en bil er det lidt mere, der kan man bare dreje på en nøgle eller så på en knap. Her gør vi det lidt anderledes, fordi vi har ikke en elektromotor, der lige kan løbe motoren i gang. Det vi gør er, at vi sætter luft, komprimeret luft på 25 bar, ind i cylinderne i den rigtige rækkefølge. Det får motoren til at rotere. Så lader vi den rotere én omdrejning, og så giver den olie, og så tæller den til kæft. Det lyder meget enkelt, og det er det sådan set også. Det, der er lidt spændende, det er, at det er 14 dage siden, den har været startet, så hvis jeg har fået luft i min brændeløbssystem, så kan det godt blive til. Jeg håber ikke, at det er tilfældet, men jeg har ikke noget for at løbe. Men jeg laver alle de der manøver. Først og fremmest, så skal jeg lukke op her på den her ventil. Sådan. Nu er der forbindelse ned til de grønne tanke, I måske så, da I kom. Ind i den vinduer nede for nede, når jeg ligger de der frygtlufttanker, hvor der er 25 bar luft. Nu har jeg lukket op, så der kommer op. Når jeg lægger det håndtag op i det første rak, så begynder motoren at rotere på luft. Og når jeg synes, det har gjort det nok, så flytter jeg det højere op, så læser den trykluften af hele startsystemet. Det er ordentligt læs. Og så kan den gerne blive tænde for. Så der kommer altså nogle stødvis høje lyde, så det er en god idé, at man skal gøre en varme, fordi man skal gøre en kæft lidt for trække over sådan nogle pludselige lyde. Vi er ikke færdige med lydene, fordi her har jeg en fløjte. Jeg bliver ikke fløjt, når jeg starter, og jeg bliver to fløjt, når jeg begynder at stoppe med den. Og så kører vi den op til nogle af de fire omdrejninger, 110 omdrejninger, kører vi den op til. Hvor vi er klar til at køre. Nu kan man altså godt komme på højde i det også.
Ja. Så kun lidt mere. Jeg synes, at der er stadigvæk lidt luft, der væser ud lige på her. Der er jo godt enige, at der er nogen, der er lige stadigvæk. Vi kører kun 5 minutter, og der er nogle gange nogen, der spørger mig, hvad det er, hvor kigger efter, når jeg står og kigger, og jeg kigger efter alt muligt. Jeg kigger efter, om der er noget, der går ud, om der er det del, der sidder og rasler i forhold til hinanden, om der er en kasse, og det er sådan noget, vi holder øje med. Cylinder 1, som er den forreste herinde, den blæser lidt i den næste lyde, og den skal vi have overvandet her, når vi bliver vildt. Det er meget værre, det er faktisk værre sådan, at røgen venter ud af nogle af pakkdåserne. Og det er netop udlændet med en domkirke nu, og det er, at der skal man tænke på cylinderskryk ind mod den sendte start. Det er teknisk set vanskeligt, derfor kan man ikke køre med så høje tryk. Så det er vanskeligt. I øvrigt, vi snakkede før, det der med effekter, om man kan gøre cylinderne større, og dermed få mere effekt. Det vigtigste af alt, når man skal kontrollere motor, og der er det fuldstændig lige, om det er sådan en der, eller det er en, der sidder i en formelbræser, eller en minibil, det er for nok luft ind i cylinderen. Altså luftskiftet er det altafgørende for, om man kan få en motor til at virke, som den skal. Og denne her, når vi kører 110 omdrejninger, så er det altså 1800 kubikmeter i minuttet, vi blæser igennem den. Og det gør vi ved hjælp af nogle store blæser, der sidder over på bagsiden, som er kædeskruppen, som er den, der laver luften. Der har vi også lukket vindbrunner op ude for modellen, fordi ellers så laver vi undertryk ind i handen, og så kan man ikke finde den større op. Så det er vigtigt, at man kan få luft ud. Da man senere gik over til turboladede motorer, hvor man kan trykke luft ind med langt højere tryk, end vi kan med de her tunge former rusblæser, så gik man væk fra de dobbeltvirkende, fordi at så gik cylindertrykket i vejret, og så kunne man ikke holde ind til det. Så er man nødt til at moderne motorer, de er ikke. Vi kører jo kun i tomgang. Vi har ikke lavet nogen gavn med at køre med motoren, fordi generatoren kan ikke lave strøm til nettet mere, fordi den er ikke forbundet. Der mangler simpelthen en transformator. Men alligevel så bruger den sådan 15 liter dieselolie i minuttet, mens vi kører med den. Vi har kørt der i 5-6 minutter, så det er op imod 75 liter dieselolie, vi lige har brændt af. Det er jo en anden grund til ikke eller køre så meget. Og når man har brændt 75 liter dieselolie, så har man lavet ca. 220 kg CO2. Det ikke er værdigt, men man laver plads lidt på det der CO2. Så det er også en anden grund til at køre med. Godt, så kan jeg bare sige tak for, at I kom. Og der er 3 etager med udstillinger herovre bagved. Man går hen og lægger brug ved hænder og ind ad døren. Og det er I meget velkommen til, og så vil jeg bare ønske jer fortsat lidt. Tak skal I have.